Hej alle sammen. Velkommen til Chubby Bolly Challenge. Chubby Bolly, yes. Chubby Bunny Challenge. Jeg har været nede og købt sådan en pose. Med det der åbner. Undskyld, hvis du støjer lidt. Okay. Og det gælder også selvfølgelig om man skal sige Chubby Bunny. Chubby Bunny. Hvad så? Vi tager en af sådan... Okay. Ja. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Fuck, du kan næsten ikke engang sige det allerede. Du må ikke tykke på dem lige nu. Kom. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Så er det røde. Så er det røde. Det er ulækkert. Fuck, det er klamt, det er det sygt. Det var Chubby Bunny Challenge. Det var Chubby Bolly Challenge, ja. 1, 2, 3, 5. Jeg havde 8 inde i munden, mand. Det er 5. Fuck, du er dårlig egentlig. Kraftigt, fordi jeg ikke har en Kim Larsen-mund. Shit, man. Nå, det var alt herfra, og vi ses alle sammen. Hej! Hej!